Hvad fanden laver I herovre alle sammen? Wow, Jesus Christ, man. Yes, jeg hader dig. Det er fandme ikke noget mere. Det har ikke noget med det at gøre. Bare helvede. Hallo, velkommen. Hej. Du har jo fået sådan Og Dorte er her også. Hej søster. Hej hund. Hej. Jeg ser bare så godt ud, ikke også? Ja, det gør du, ja. Efter 2 timers træning og den her løberi. Og så skal Jens fortælle, at vi skulle faktisk være der i Kolding klokken 11, fordi det starter klokken 11. Og han sagde, at det var klokken 1. Så vi løb bare, og det var ligesom det hele, det var lukket. Det fik vel også til, at jo. Og lige hør her. Det ved de alle sammen. Ja. Nå ja. Så må I godt fange med. Har I taget et eller? Ja, det har vi her. Skal vi så ikke bare skål og sådan, så lige komme med det der sjov. Så kan vi lige gå i bag så længe. Så går vi med. Okay. Det er altså. Velkommen. Tak.